I dag vil jeg lave sådan en billedramme, hvor man kan putte sine egne billeder ind. Så vi starter med at tage den her plade ud. Og så tager vi glasset ud. Ja. Så nu skal vi måle noget stof af. Så der tager vi bare stof i og lige tjekker, om det kan passe, og om det dur, om det sidder fast ordentligt. Ja, for det til at passe sådan. Så skal vi lige hurtigt klip. Ja, så det sådan passer med, at vi kan få sat det ordentligt fast med noget tape og sådan noget. Så ja, der klipper vi lige kanterne til på rammen, så det ikke sådan stikker ud til siderne. Ja, det får vi lige klippet til. Jo, så det gør vi lige. Ja, nu er vi færdige med det, så det ser sådan her ud. Så nu skal vi lige have noget gaffatape. Man kan også bruge lim, men jeg bruger gaffatape. Det ser sådan her ud nu. Ja, så har vi noget snor. Jeg har i hvert fald noget gråt snor, så vi sætter sådan ind over. Ja, så det ser sådan her ud. En ramme med noget snor. Og så kan man putte sine billeder ind på sådan der.